Det er meget specifikt at kunne det her. Der er ikke, altså der er mange andre fisk, som selvom man putter en slange med vand ned i munden på dem, så vil de ikke blive blæst op på den måde. Det er en helt unik ting for den her at kunne gøre det på den måde. Ja, vi mennesker ville flække, hvis du fyldte os op med vand. Altså det er der vi er. Kulfisken puster sig op for at se større ud end den i virkeligheden er. Det er en måde at forsvare sig på, så man ikke umiddelbart er et byttedyr for rovfiskene, der kommer forbi. Og det er noget med større volumen, okay, så er det ofte sådan, at rovdyret tænker, hov, det var ikke et byttedyr for mig alligevel, fordi rovdyr er ofte fødespecialister og går efter noget sådan i en størrelse, hvor de ved, det er det, jeg kan klare. Kulfisken, sådan en sortplættet en, som den vi har herinde, de suger vand ind, så de simpelthen blæser sig selv op med vand. Altså det bliver ligesom en ballon, du fylder op med vand. Det man kan sige, det er, hvorfor puster den sig op? Det er fordi, den er blevet bange for et eller andet. Der sker ikke noget ved det. Det er dens flugtreaktion. Andre fisk, de vil skynde sig hen i en hule og gemme sig. Den her er ikke hurtig nok, til den bare kan hurtigt komme hen i en hule, så den bum, puster sig op. Når vi kommer hen til akvariet, og den svømmer rundt og er pustet op, så er det altid et mysterie. Det kan være, at der er kommet en fisk bagfra, hvor den har tænkt, åh, det er en fjende. Så har den skyndt sig at fylde maven med vand. Og så har den forhåbentlig ikke lignet et bytte. Den går ikke herinde i vores akvarie, går den ikke sammen med ting, som potentielt kunne spise den. Så den er simpelthen blevet overrasket over et eller andet, hvis den puster sig op herinde.